Hey! Han går ned ad gaden med et vredt blik i sit syn. For verden er fyldt med en lugt, han ikke kan fly fra endnu. Pølser med hvidløg, de jager ham hver nat. En duft så stærk, han svæver, det her, det stopper brat. Han har en plan, den er skør, men den er klar, ja, den er klar. Ingen flere hvidløgspølser, ikke et eneste svar. Han vil kæmpe, han vil stå mod hver eneste bod og grill han kan nå. Ingen pølser med hvidløg skal overleve, han er på mission, og han giver aldrig efter. Han prøvede engang en bid, det var hans største fejl. Smagen ramte hårdt som et tog uden spejl. Nu går han med maske som en heldig forklædning, klar til at stoppe hver eneste krødhop for redning. Selv da han søgte ly i en burgerrestaurant så stor hos Burger King, tænkte han, her er jeg sikker, jeg tror. Men hvem ved, hvad der gemmer sig bag menuens facade. Han stoler kun på bøffen og holder sig fra det farlige. Han vil kæmpe, han vil stå mod hver eneste bod og grill han kan nå. Ingen pølser med hvidløg skal overleve, han er på mission, og han giver aldrig efter. Aldrig efter. Så hvis du står med en pølse, og den lugter lidt skarpt, så se dig omkring. Han er sikkert ikke langt, for hans krig er evig. Hans mål er helt klart, en verden uden hvidløgspølser. Det er hans hjerte og start.